Vi står her med Pau Bianca og målscoren til 1-0 i en ganske intens kamp imod Viby, der sikrer os en ny sæson i Danmark til også. Hvordan ser du kampen derinde, Pau? Jeg ser jo egentlig top-tændt Ringkøbing-mandskab, men det synes jeg egentlig også Viby de er, men man kan sige, hvis nu din storebror har været lidt bedre, ikke, og sådan, så blev det ikke så spændende, men vi ved, at han kun holder til 70. Nej, vi pisse med det. Jeg synes egentlig, vi leverer det arbejde, der skal til, og vi skaber egentlig også de chancer, der skal til. Jeg synes, Viby de kæmper faktisk godt for det. De har også sådan virkelig alt at spille for, de skal have en sejr. Men jeg synes ikke, de er i nærheden af sejren, også selvom de kommer på 1-2, hvor Dalle han igen ser tung ud dernede, men det arbejder vi videre med. Ja, alt i alt rigtig god arbejdssejr. Der er ikke meget tvivl om, at det har været en ret hård sæson for Ringkøbing det her. Nu slutter vi af med en, i hvert fald her med en sejr. Og det gør også, at vi sikrer os en ny sæson. Det må vel være en rigtig rar måde at slutte af på Green Arena. Det er en kæmpe forløsning, fordi alle, der er nok ikke nogen, der holder med Ringkøbing fodbold, der glemmer, hvordan vi stod her for et år siden. Og hvis vi skulle spille Danmarks efter sommer, og det var jo det var det værste, der er sket i Ringkøbing fodbold. Og bare det, at vi overlever i dag, det er et kæmpe boost. Også til næste sæson, hvor vi forhåbentlig kan levere bedre efter en høj sæson. Ja, hvad kan vi tage med i næste sæson? Jamen, jeg synes, vi kan tage det, vi viser i dag, hvor vi kæmper røven ud af bukserne. Jeg synes, vi kan tage det videre med. Pludselig måske kan være heldige lige at få et par spillere til at udvide truppen lidt. Så synes jeg faktisk, at det ser godt ud. Val, han har fået implementeret nogle rigtig gode ting i vores spil og sådan. Så jeg synes egentlig, fremtiden for Ringkøbing fodbold, den ser lys ud. Okay. Tak skal du have.